Velkommen tilbage til del 2, så i det kreative hjørne, og det er gadget-tid, eller hvad vi skal kalde det. Ej, det er lidt noget pjat alligevel ikke. Som jeg sagde i den anden, så har jeg haft gået lidt amok, og det er kun lidt. Det er ikke, fordi jeg har købt hele Wish eller sådan noget, men jeg synes, at nogle af tingene, der er det sådan lidt, det synes jeg kunne være spændende, noget af det synes jeg er sjovt. Noget af det var sådan lidt rent praktisk. Det der med den der klistermåtte, eller hvad man skal kalde det, det var rent faktisk, fordi jeg tænkte, det ville være rigtig, rigtig smart, hvis det rent faktisk fungerede i forhold til at have det siddende på mit bord, når bordet er skråtstillet. Og det synes jeg, det fungerer. Så det, jeg først vil tale om, det er et pinde. Og også fordi jeg kan se, der er rigtig mange inde på forum, som har skrevet og spurgt derinde til, hvad de forskellige bruger. Og man kan sige, som udgangspunkt, så er det jo sådan noget, som det her, der følger med. Altså sådan, det langt de fleste er lyserøde, men de findes både lyserøde, og de findes også, jeg har også nogle, der er hvide. Det her er nok dem, som de fleste kender, den farve. Det her, det var dem, der var med i det Diamond Art Club-sættet, men ellers langt de fleste kender dem her. Og man kan sige, som udgangspunkt, så fejler de jo ikke noget. Altså, de er jo helt peachy, fine, okay. Altså, der er jo ikke noget, der er ikke noget vejen med dem. De opfylder det formål, som de satte i verden til. Det, som jeg personligt synes om dem her, jeg ved, der er nogen, der sværger til dem her og kun bruger dem her, men det, som jeg personligt synes, det er, at de er lidt for lette, og de er lidt for tynde. Altså, jeg kan godt lide at mærke, at der er en vis tyngde, når jeg har noget i hånden. Så det er sådan lidt det er sådan lidt det, jeg synes, der er. Men de fungerer, og det var dem, jeg brugte i starten. Ingen tvivl om det. Så har jeg haft på et tidspunkt vist jer nogle af det, kan jeg lige prøve at finde dem her og stønne herovre. Så nu tager vi dem lige fra en ende af. Denne her, jeg har været en af mine yndlings. Den er også en forholdsvis, det er plastik, ren plastik, og den er forholdsvis let i det, men den har altså, den har alligevel en form, der gør, at den jeg synes, den er god at arbejde med. Altså, den ligger godt i hånden. Og det er jo lidt det, og det er nogle gange, så kommer man måske til at købe noget, som man fortryder, fordi at det ikke lige var det alligevel, og sådan er det jo. Denne her, den er ikke, det er sådan en, den fungerer ligesom en kuglepind. Sådan der. Og nu kan jeg lige vise det med den anden hånd. Den ligger faktisk helt fantastisk for mig, fordi jeg ikke har så store hænder. Så når jeg sidder og bruger den, fordi jeg sådan, sidder sådan her ofte, bare med den anden hånd, når jeg dutter, så passer den faktisk lige i den. Så har jeg jo kreeret en selv. Det her, det er en gammel kuglepen. Det her er sådan en rigtig Storm P-løsning, så man kan sige, der er one of a kind. Der er kun denne her ene løsning på den. Og selve den der hernede for enden, den har jeg tyvstjålet fra en af dem. Sådan en her, som jeg simpelthen splittet ad. Og det, jeg godt kan lide ved denne her, det der gør, at den her faktisk i langt de fleste tilfælde er min yndlings og go-to, det er, at man kan sige, at spidsen hernede, og som udgangspunkt, er jo altid metal. Men den der er rigtig mange steder plastik. Og det betyder, at når man som mig er en lille smule hård ved min pinde, det vil sige, at jeg bruger dem rigtig meget til at skubbe til sten med, og flytte rundt og fjerne og sådan noget, så kræver det faktisk, at de kan holde til noget. Og det kan sådan en med metal, det kan alle dem med plastik altså ikke. Det må man bare sige. Jeg har købt nogen, og dem havde jeg en lille øst tid, og så var de gået stykker. Det kunne de godt sige. Så jeg er lidt hård ved dem, og det indrømmer jeg gerne. Nå. Så det nyeste, jeg har købt i på Wish, det er, at jeg så dem herinde. Og jeg griner lidt, fordi at det er kun fordi, jeg synes, de er så sjove ud. Jeg er helt overbevist om, at jeg købte dem på Wish. Nu bliver jeg lidt i tvivl. Det kan også godt være, at jeg købte dem på AliExpress, egentlig. Det kan faktisk godt være. Nå, det er også lige meget. Det er et af de to steder. Og på et almindeligt bord, altså et, der ikke er skråstillet, der kan de stå selv. Så det er jo faktisk meget smart, at man har lavet nogen, som på den måde kan stå selv.
Når jeg sådan åbner den, så ser den sådan her ud indeni. Og den er det er plastik hele vejen igennem. Så på den måde minder den meget om den der havfrue ting der, jeg også har i materiale, kan man sige. Jeg troede et eller andet sted, jeg kunne ikke huske, da den kom, og så troede jeg faktisk, at denne her, at der var et eller andet med den. Det er der altså ikke. Det er bare sådan en dut, der sidder der for pynten. Men den er lidt sød. Jeg kan faktisk godt lide den, og godt lide farverne. Altså, jeg er jo ikke pige for ingenting. Så på den måde, der er den faktisk okay. Og den er også okay at sidde og arbejde med. Jeg sad og prøvede det lidt i går. Jeg skal lige vende mig til, fordi jeg bruger rigtig meget de brede hoveder, at der ikke er noget af den her, jeg kan bruge. Så det er en udelukkende en ting, ligesom denne her også er. Så den er okay. Den er ikke sådan en, jeg tænker, wow, den vil jeg vildt gerne anbefale. Jeg siger, hvis man er til sådan noget plastik, let noget, så helt sikkert. Det er, men jeg personligt er ikke særlig vild med den. Så kom der en ny af dem her. Jeg havde en, som jeg tror nok, jeg har vist på et tidspunkt, som var knækket og sad med tape. Nu har jeg fået en ny hjem, og den er lige så god som den anden. Jeg er helt vild med den her udformning af dem. De sidder, det ligger rigtig godt i mine hænder, når jeg sidder med det. Jeg kan godt lide det, at den har denne her ligesom udposning, eller sådan dut hernede. Så det er rigtig godt. Den kommer lidt på lager, og det, fordi at jeg har jo fået en ny yndlings. Men inden vi kommer til den, så skal jeg lige sådan anden. Men denne her, den er absolut en yndling, og det er en, som kommer til at ligge til, at jeg er til bedre tider, om man så må sige. Så havde jeg jo set rigtig mange på nettet af dem her. Nu tager jeg lige og sætter et andet hoved på. Det starter nu. Fordi det er sådan, de fleste ser dem. Og jeg bestilte denne her hjem. Den var sammen med den der måtte der, og så kom der sådan, hørte der sådan to gyslige bakker til, og en gang voks. I sådan, og de kom faktisk i sådan, der er fire voksdutter i sådan en. Jeg må indrømme, at jeg umiddelbart havde regnet med, at den var større. Og jeg havde nok også regnet med, at den var i et andet materiale. Men den er pæn. Den er pænt udført. Den ligger okay. Altså, den er sådan en god mellemting, vil jeg sige. Den er ikke for tung, og den er ikke for let. Den er okay. Det er den helt sikkert. Den skal jeg nok også komme til at bruge igen, eller bruge på et tidspunkt. Den har den fordel umiddelbart, når jeg kigger på den. Så ser det rent faktisk ud som om, at jeg kan skifte den. Det vil jeg kigge lidt nærmere ind i, og se om det passer, eller om der er nogle af de hoveder, jeg har fra nogle af de andre, som har været gået i stykker. Hvor det ikke er det her, det er gået over, men det her op, det er gået ud over. For dem har jeg gemt, tror jeg. Fordi denne her, den kommer sådan helt nøgen. Jeg ved ikke, om jeg kan tage det der hoved af hernede. For det var ret svært at presse ned. Det kan jeg ikke. Det skal jeg have et tak til. Så det bliver ikke nu. Men det her op, det kan jeg skifte. Fordi det, jeg synes, der kom med til det her, som var smart, det var, der kom sådan en her med. Som er sådan en skubbeting. Så den er ikke lige så stor som den der, sådan en hvid en, jeg også har, man kan bruge, og den er ikke lige så bred, men den passer lige, faktisk lige ned mellem rækkerne, særligt på de runde sten. Så den kan man, og den virker, jeg prøvede den i går, den virker faktisk. Så det kan jeg i hvert fald, og men ikke andet, så er det det, jeg bruger den til i øjeblikket. Jeg har set dem rigtig mange steder, de her inde på nettet, både på Wish og på AliExpress. Jeg tror faktisk også, jeg så på Joom her for ikke så lang tid siden. Og jeg tænker, at det, som man måske skal være opmærksom på, det er, at når man ikke betaler særlig meget for det, så får man heller ikke særlig meget. Og det er ikke dermed sagt, at den er dårlig på den her måde, men det er plastik, det her. Og det er meget tydeligt at mærke, at det er plastik.
Men den er flot. Jeg kan godt lide designet eller den kreativitet, der ligger i det. Så det er helt sikkert ikke noget, jeg har fortrudt. Altså, ingen fred om det. Den bliver helt sikkert også brugt. Jeg vil sige, hvis jeg skal sammenligne den med denne her, for eksempel, altså hvis det skal være de her to, jeg sætter op mod hinanden, så vil jeg helt sikkert bruge denne her oftere. Og det kan også godt være, at jeg vil bruge den oftere end denne her. Men de her er nogle, altså, det er nogle af de gode i min verden, altså for mig at se. Hvorfor jeg er sådan lidt forbeholden med alt det her, det er fordi, jeg hos Diamond Art Club købte denne her. Eller det vil sige, jeg købte den faktisk ikke. Det var en, jeg fik som sådan en bonusgave, eller man skal sige. Og den er lavet i det der epoxy eller resin, hvad det hedder. Og det de også skriver derinde, det er, at man skal være opmærksom på, at når man køber dem, så er de ikke, altså de varierer i udseende, fordi de er handmade. Altså det vil sige, der er en, der har siddet og lavet de her forskellige variationer af dem. Der er rigtig, rigtig mange, der er flotte derinde. Den er lidt tungere. Den er den tungeste af de penne, jeg har. Men den ligger super godt i min hånd. Jeg synes, den er god, uanset om jeg har den. Altså uanset om jeg bruger den sådan, om jeg holder den her, eller jeg holder den her, så er den ikke for tung. Og det kan godt være lidt udfordrende, fordi jeg har prøvet en anden, der også var sådan lidt tungere oppe i toppen. Og det blev sådan lidt for meget. Den er lige på grænsen, vil jeg sige. Særligt for en som mig, der måske har en lille smule gigtplagede hænder, der kan den godt være lige på grænsen. Men det skulle også være det eneste dårlige, altså det negative, jeg har at sige om den, fordi designet passer rigtig godt til mig. Jeg kan godt lide, at den har den tyngde, den har. De hoveder, der følger med, både det her, man sidder på, når man får den, men det her, der findes, der er to-tre stykker. Så det vil sige, at jeg har nu fået en mere af dem her, hvor der kan sidde fire på, som jeg har snakket om før. Den her fik jeg i en anden forbindelse, det der. Og det er altså forskellen på den og dem her for eksempel, det er, at den her kan der sidde tre på, men dem her kan der sidde fire. Og det er for mig rigtig meget forskel. Og nu snakker jeg om max fire runde. Jeg tror faktisk, der kan sidde. Så faktisk, der kan sidde fem firkantede, tror jeg, fandt ud af. Så den her. Men det, jeg sådan set også lige vil vise, det var forskellen på de to. Størrelsesmæssigt er der rigtig, rigtig meget forskel på dem. Det håber jeg, man kan fornemme. Prøver lige at tage den her af. Og sætte den almindelig på. Måske man kan se det lidt hernede, at der er altså en omkredsforskel, som er væsentlig. Og det her, det er det der epoxy eller resin, som der er helt hip. Der er nogen, der laver borde og skåle og sådan noget med det. Det er meget moderne. Det her, det er en ren plastikting, og det vil sige, man kan sige, den er formentlig fabrikslavet. Hvilket så også er derfor, at man kan sælge den til de der ikke så mange penge. Den her koster tæt på 100 kroner. Den her har jeg måske givet 40 kroner for, eller 50 kroner. Ikke? Så det er sådan, den er stadigvæk dyrere end for eksempel denne her, som jeg har givet 16 kroner for. Så på den måde er der en forskel, og det er der også, fordi den er mere sådan, der er lidt mere vægt bag den, hvad man skal sige, ikke? Men denne her er der helt klart også en kvalitetsforskel på. Og også designmæssigt, synes jeg jo, altså, og jeg kan godt lide, at når jeg, altså, det er der, hvor jeg måske også kan blive nørdet, eller blive sådan lidt, ja,
nørdet, fordi hvis jeg sidder og bruger rigtig lang tid på noget håndarbejde, så vil jeg også godt have nogle gode værktøjer, og så skal det være noget, som gør mig glad at sidde og arbejde med. Da jeg strikkede rigtig meget, brugte jeg næsten udelukkende Knit Pro, som er et rigtig godt mærke inden for strikkepinde, som har forskellige, laver strikkepinde forskellige materialer og sådan noget, og er helt vild med deres produkter, som er knalddyre. Altså. Men så hellere kun købe en gang imellem, og så bare vide, at når jeg så sidder med den og strikker med den, så for det første så kommer jeg til at strikke pinde resten af mit liv. Det har man jo som regel. Men for det andet, så er det også rigtig, rigtig lækre strikkepinde, både at se på og have med at gøre. Nå, det var et sidespring. Men derfor så kan man sige, at jeg kunne godt finde på at købe en mere af dem her, for eksempel hos Diamond Art Club, for at have en anden farve. Og så lad være med at købe så mange af dem her. Ja. Og når man så får den i Diamond Art Club, så ligger den jo sammen med de forskellige hoveder, så ligger den i sådan en her. Og sådan noget her, det synes jeg bare er en fed detalje. Altså, det kan jeg godt lide. Så har jeg ikke noget imod. Og jeg ved godt, at så er jeg bare sådan en rigtig, ja, så bliver jeg sådan lidt nem at narre, eller hvad skal jeg sige, ikke? Fordi hvad fanden gør sådan en stofpose for et pind? Ikke noget særligt, men den ligger i den, og så jeg opbevarer den i stofposen, og tænker, jamen, så bliver der også passet lidt mere på den. Så jo, nå, nok om pindene. Så jeg tænker, altså mit råd i forhold til de her pinde, det er, at hvis man er nysgerrig, så køb nogle af de billige på Wish eller på AliExpress og prøv dem af. Hvor man, altså det skal være en pris, hvor man tænker, okay, det var ikke lige mig. Så kommer man hen og står en bøtte til, hvis der er nogen, jeg kender, der skal starte op. Og så kan de få lov til at få dem og prøve dem af, og så kan det være, at der er nogen af dem, der vil have dem. Eller hvis det er nogle meget billige, som der går i stykker eller sådan noget, og man tænker, det er okay, de bliver smidt ud. Altså, jeg har jo smidt adskillige ud, altså, fordi de gik i stykker og ikke kunne holde til, at jeg brugte dem, og sådan er det. Altså. Ja, nå. Det var det om pindene. Vil jeg lige rydde lidt op her på bordet, så vi kan komme til. Fordi en af de andre ting, som jeg har købt, og som kom i går, og som jeg vil sige, det er en af dem der, hvor jeg tænker, åh, det ved jeg ikke rigtigt, om jeg skal bruge til noget, men jeg synes altså, de var rigtig søde. Og jeg har faktisk set, der er nogen, der har spurgt til, hvad man egentlig bruger dem der til, fordi de er sådan lidt over det hele på nettet. Og jeg snakker selvfølgelig om dem her. Nu vendte den lige ryggen til. Sådan der. Og den jeg har købt udgave, skulle jeg til at sige ordre, der er så fire med i forskellige farver. Ja. Jeg synes jo, de er helt vildt søde. Altså, også i det der, også i sådan noget plastik. Der sidder en magnet i bunden. Og den svarer til, i styrke svarer til en køleskabsmagnet. Den er ikke lige så stærk som dem, man bruger på glaspladerne. Fordi det har jeg prøvet af. Det har vi nemlig herhjemme. Vi har både køleskab og glasplader som magnet til magnet. Det, som man umiddelbart kan bruge dem til, har jeg set, det er det her med, det gør jeg ikke, men nogen gør det jo. Nu tager jeg bare sådan et almindeligt stykke papir her. Så hvis det her, det er... Hvis det hernede, min plade hernede, det jeg sidder og arbejder med, så er der, og jeg gjorde det meget i starten, så kunne jeg folde papiret, eller det der overlægningspapir, man skal kalde det, og så kunne jeg arbejde i det, der var foldet væk. Det, der så kunne være lidt svært og lidt irriterende, det var, at det her papir, når det sådan, så kunne det sidde sådan og flagre. Og det er det, de er til dem her. Det, man bare skal være klar over, det er, at man skal altså have noget nedenunder. Der følger ikke en metalplade nedenunder. Så det skal man altså have. En eller anden form for metalplade, de kan sidde på nedenunder. Men hvis man har det, så kan de faktisk godt være der. Og så sidder de der og kan holde på det. Det er det, man har tænkt. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge det på den måde. Indtil videre. Så er det, fordi jeg har nemlig metal herude, denne her.
Den kan man dårligt se på kameraet, men sådan lige ane herude, skal jeg se, den der, der hvor jeg holder mine fingre her, der sidder sådan en lysdæmper. Så jeg kan sætte dem derude, herude hvor jeg har mine pinde og sådan noget. Så indtil videre er det blevet sådan en, er det blevet en holder for det her, jeg bruger til min statiske, de der tumblerark der. Sådan en har jeg, og jeg har indtil videre ikke haft rigtig vidst, hvor jeg skulle lægge dem, hvor de var tilgængelige, fordi jeg bruger dem sådan lidt indimellem. Men det har de så fået lov til nu, kan de i hvert fald holde på dem herude. Det kan de sagtens bruge til. Jeg synes, de er smadret søde. Jeg sad sådan lidt og tænkte på, om jeg skulle prøve at lave noget med en skinne, sådan så jeg kunne sætte en skinne på mit bord, og så sådan, så jeg kunne have lærret oppe på skinnen, og så bruge dem her til at holde lærret fast. Det skal jeg lige teste først jo, om det er stærkt nok, altså om magneten er stærkt nok. Det er jeg faktisk ikke helt sikker på, den er. Nå, så det var sådan en af de der ting, hvor man tænker, okay, det her, det har jeg købt. Jeg har så fået dem der i det ene af de der tilbud med gratis talgud for forsendelsen, så derfor så er jeg sådan lidt, ja, det gør sgu ikke så meget, altså. Og de smadrer søde, og hvis ikke jeg kan bruge dem her, så kommer de over på køleskabet og pynter derovre til vores opdagsdagen. Nå, denne her søde kasse er noget, som jeg har købt på AliExpress, og det er en kinesisk ting. Og den findes i denne her udgave som svamp. Man kan få den som en bil. Den findes som hoveder. Altså alle mulige udformninger. Og jeg kunne godt finde på at købe en til af dem. Bare fordi. Det er en elektrisk ting. Den kører på to AA-batterier. Som sidder inde under låget, og grunden til, at jeg ikke bare lige viser det, fordi det er lidt noget tyndt plastikkanal-agtigt noget, så den, nu sidder den på, og jeg er ikke så meget på at fylde den, før at jeg skal skifte batteriet. Men jeg kunne godt finde på at købe en anden. Hvad er det så? Ja, det er til, når man som mig, nu skal jeg se, om jeg kan gøre det her, uden at komme alt for meget galt afsted her på brættet her. En gang imellem et kvar. Og hælder sten ud over det hele. Så kan man have sådan en smart en her, som man tænder for. Hvad siger I så? En lille bordstøvsuger. Er det ikke bare helt fantastisk? Og jeg vil faktisk, nu kan man ikke se det på den her, fordi den er skråtstillet. Men faktisk er det sådan, så at når den er på en almindelig bord, så kan den faktisk bevæge sig selv. Så kører den faktisk med sig selv. Så slukker man for den igen. Og så skal jeg lige finde her nu. Sådan der. Så vrider man lidt her ned i bunden. Der kan man se herinde. Sådan ser den ud indeni. Der sidder motoren derinde. Og så ligger stenene hernede i. Det synes jeg simpelthen er genialt. Så er jeg fri for i fremtiden at skulle sidde og fedt med og klud, eller hvad man nu ellers bruger, og fugte fingre for lige at samle noget op. Eller, altså, jeg er meget, meget glad for den. Jeg var meget, meget spændt på at få den, fordi jeg tænkte, nej, er det nu bare sådan noget typisk kinesisk, der ikke fungerer? Og den var faktisk sådan lidt svær at samle, og var, jeg blev i går sådan lidt hysterisk på den, og man skal sige sådan, ej, det er også bare sådan noget billigt gøjmøg, det kan jeg ikke bruge til noget. Men da så lige fik trukket vejret, og fik samlet den ordentligt, og fik sat batterier i, og prøvet den af, så fungerer den faktisk rigtig fint. Altså. Selvfølgelig ikke nu her, når jeg sidder og arbejder med sådan i stafeli stillinger, hvor jeg har det skråstillet så meget. Der vil jeg også formentlig ikke bruge den så meget. Men jeg har før siddet med, når man sidder med de der store, altså det store billede, jeg sad med før, hvor jeg havde rigtig meget det her overlægningspapir over det hele. Og det var mere end en gang, at jeg prøvede at spille stenet over det hele.
på det der overlægningspapir. Der kunne jeg godt have brugt den her til lige at suge op og køre henover, og så få samlet de der sten op. Det kræver, og det vil jeg så sige, det kræver lidt, at man fra gang til gang vasker den af. Fordi den suger altså alt umiddelbart af skidt og møg, der så ellers også er på bordet. Så det kan jeg så godt sige, det skal jeg lige have gjort. Og det har jeg faktisk noget, jeg kan gøre her med det samme. Så min mand meget sødt sagde her forleden dag, da han selv må sidde og regere rundt og gøre det ene og trække det ene frem og så lige tage en saks og lige finde en pincet, og så siger han, ja, det er lige før du også bare skal have maden serveret derovre, fordi så kan du sådan klare det hele inden for arms række. Det har jo ikke helt løg, må man sige. Jeg bruger så nogle vådservietter generelt til lige at rengøre mine bakker og hvad jeg ellers bruger sådan. Og det er lidt både på grund af det der voks der, det synes jeg godt kan sidde på de der bakker, eller sidde på de der brede hoveder, kan det også være lidt irriterende med tiden. Så det bruger jeg det faktisk, og nu kan jeg se, at jeg kan også bruge det til at rengøre den her. Og det er ikke fordi, det skal være sådan noget rense noget, altså det er jo kun os herhjemme, og der er ikke nogen der andre, der rører mine redskaber end mig alligevel, men det kan jeg bare godt lide. Så, jeg kan godt lide sådan lidt den der fornemmelse, at det er rent. men anyway, denne her kan jeg helt klart anbefale, den virker. Find dem inde på AliExpress. Det er umiddelbart det sted, jeg har set dem. Men ellers, så tænker jeg, at det var alt for mig lige for nu i dag. Jeg har som sagt gang i det der andet stjernetegn, løven i øjeblikket, som jeg håber på at blive færdig med snart. Og så bliver min næste projekt, og som jeg også tænker, jeg vil optage både med indledningen med stenene i bøtter, fordi der har jeg til at bruge et andet bøttesystem, plus en eller anden form for, hvad skal man sige, review eller vurdering og oplevelse af, hvordan det er at arbejde med et lærred for Diamond Art Club. Men indtil da, pas på jer selv og knokle dig ud af med de forskellige projekter. Vi ses lige pludselig. Ha' det godt. Hej hej.